folkens. Velkommen til første episode af den her Kid PvP, hvor jeg spiller med Ayub. Yeah. Og han filmer så også til YouTube, men ja, og vi spiller på, hvad hedder serveren? Den hedder GGPP. GGPP, og det er Kid PvP, vi spiller herinde. Og ja, jeg håber I kommer til at nyde den her serie med mig og Ayub. Vi spiller GGPP på den her server. Jeg skal nok sende serveren til jer. Og husk at like og subscribe videoen. Det vil mig og Ayub blive glad for. Præcis. Ja. Fuck man. Så ja, håber I bare I kan lide den her og bliver meget glad for det. Og der står han simpelthen her med et dirt face. Det var dit. Undskyld jeg folkens, undskyld jeg lægger lidt sådan. Det lægger jeg lægger også. Det er kun dig. Okay, jeg tager lige Kid. Husk nu, hvis du skal løbe, du kan holde kontrol inde. Jeg kigger bare lige her først. Der vil komme mange flere videoer, hvis I liker og subscribe. Jeg vil blive rigtig glad for, at hvis I liker. Og Ayub, det gør han også. Han vil også blive glad og alt det der. Og subscribe. Jeg har ikke engang fået en subscriber endnu. Oh shit. Se. Folkens, husk at like og subscribe. Det vil jeg blive meget glad for. Og det er fordi, at jeg ikke har nogen subscribers lige nu. Foreløbig. Du har 2 eller 3? 3 subscribers, ja. Det er okay. Du lavede også din kanal for 24 timer siden. Ja. Eller det gjorde du faktisk for mig. Ja, det var også. Der er 2 diamond mænd efter mig. Fuck, se. Kid off, hvad fuck er det? Altså, jeg tror lige ham der 005 Pro, han skal lige tage en slager. Han er kun dræbt. Jeg døde 21 gange. Jeg døde 50 gange, og jeg har 23 kills. Og jeg har kun 5 kills. Det er okay. Så den håndkæft, så jeg kan kende. Jeg venter lige til. Shit, man. Jeg går op i tårnet og Mikkel, så fucking. Det er jeg også. Jeg rækker den herfra. Er du oppe i et trætårn? Ja. Hva? Ja. Lol, der er jeg også. Altså, jeg er inde i et andet, så. Er det den i midten, eller? Ej, det er den her. Jeg venter bare på, at der kommer nogen ud, så jeg lige kan vække dem. Så jeg det ikke. Kan han ikke blive fanget på? Shit. Niklas, hvad fanden laver du? Hvad? Der var en, der skød mig. Ja. Der. Når han er med min team. Og jeg kigger der hul. Ah! Der er fucking en, der rigger der med. Ja, det er Quartz. Han er fucking okay. Ham der 00 Pro. Fuck, bagved dig. Au, jeg har et halvt hjerte.
Jeg har optaget 5 minutter nu, folkens. Og vi optager faktisk lidt sent om aftenen. Ja, klokken er 9. Fuck, det er vildt. Fuck, slap af. 0-0 pro, mand. Og folkens, dagens spørgsmål faktisk. Jeg har faktisk et spørgsmål til jer. Sådan, jeg skulle lige skrive noget. Hvilken er et godt spørgsmål? Jeg har faktisk et dagens spørgsmål, men jeg har lige glemt det. 2 sekunder, folkens. Er der sne? Nej, fuck. Det er sne, men ja, der er sådan ude. Nej, er der sne hjemme i jer? Nej, jeg bliver hjemmefra, så vil jeg i hvert fald være iskold ligesom armen. Ja, iskold armen. Iskold armen. Til nytår, hvad plejer I altid at gøre? Plejer I altid, dagen efter nytår, plejer I så at fyre lidt småkrudt af? Det må I meget gerne skrive i kommentaren. Det gør jeg. Ja, jeg har lige været ude i dag. Hvis I har det, så må I meget gerne skrive i kommentaren. Og før kommer en ny video eller sådan noget med har. Så lav 3 likes, folkens. Så. Ja, jeg tror, at jeg skal have 6 likes, for det gik virkelig godt. Ja, jeg vil bare lige have 3 likes fra starten af. Der var en eller anden, der skød mig. Jamen, kom op. Ja, jeg døde. Nå, tak fordi I så med, folkens. Ja, ses i næste episode. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Hej hej, folkens.